to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en journalist og forfatter. Hun er født og opvokset i Hadsund, men livet har bragt hende rundt omkring i den ganske verden. Det er Jan Aagaard, vi taler om, og velkommen til, Jan. Mange tak. Og det der med Hadsund, lad os lige tage det indledningsvis. Altså, du er født og opvokset i Hadsund, men du har senere hen bevæget dig ud i den store verden. Har du altid haft sådan lyst til at rejse? Det har jeg. Fra jeg var ganske, ganske lille. Mine bedsteforældre kommer fra Østerhurup, hvis der er nogen, der kender det. Det gør jeg sikkert. Og jeg har altid gået rundt i Hadsund og tænkt, den her by er bare for lille til mig. Intet mindre. Og vi var en af de familier, der ikke tog ud at rejse. Så mens alle mine klassekammerater, de var i Italien til Gardasøen og alt sådan noget, så kørte vi rundt i vores 2CV. Og vi fik udleveret en sort sæk til at komme vores tøj i hver sommer. Og så kom man den sorte sæk op på bagagebæren, op på den lille 2CV, og så kørte man rundt i det danske sommerland. Og min bror og jeg synes, at det var forfærdeligt, men i dag synes jeg selvfølgelig, at det var mega hyggeligt. Så jeg har været rigtig mange steder, og hver gang tænkte jeg, hvis vi dog bare kom til det store udland. Ja, og når jeg nu spurgte sådan indledningsvis, så hænger det jo sammen med, at du har skrevet og indtalt en serie, der hedder Murder Down Under, eller Mor Down Under, er det ikke det, du siger? 1, 2 og 3, og træerne er lige kommet på gaden, og de foregår alle sammen i Australien, så jeg tænker, der må være et eller andet med dig i Australien. Det er der i hvert fald. Jeg var meget hurtigt ude med at få en midtlivskrise omkring de 30. Ja, det er tydeligt. Er det, men jeg havde været sådan en seriøs teenager, så jeg havde ligesom udsat det der ungdomsoprør, så det fik jeg, da jeg var 30. Jeg solgte en lejlighed, og så brugte jeg pengene på at rejse jorden rundt. 5 kontinenter på et år. Og jeg havde egentlig regnet med, at jeg skulle være i Australien i 3 uger, og jeg endte med at blive der i 4 måneder. Og så endte jeg faktisk med at tage en australier med mig rundt i verden, og så rejste jeg tilbage dertil for at læse en master i kriminologi og journalistik på University of Queensland i Brisbane. Og Brisbane ligger på østkysten. Og jeg var simpelthen så fascineret af Australien, fordi jeg synes, det var det vildeste mix. Det var både sådan en meget britisk sådan livsstil. Du ved, folk havde græsplæner i det her tropiske klima, man var sådan lidt, det er meget mærkeligt. Og samtidig så var de sådan ekstremt imødekommende og venlige i deres opførsel, sådan næsten helt amerikanske. Og så samtidig så var det et samfund, der var præget af vold og kæmpe store raceforskelle. Så det havde sådan nogle sådan helt åbenlyse konflikter og eller sådan modsætninger, der var virkelig spændende. Og da jeg var dernede, begge gange var der flere store drabsager. Og en af dem, jeg blev mest optaget af, det var et ungt ægtepar. Kærestepar var de, som kørte rundt i Australien i deres lille sådan rugbrød. Og en dag, så forsvinder man. De er ude at køre ret sent. De kører fra Ayers Rock og så op mod Darwin, det der hedder Uluru i dag. Og så bliver de vinket ind, og så forsvinder manden sporløst. Og kvinden bliver fundet af en lastbilchauffør en dag efter i undertøj og sådan helt forrevet. Og de australske medier mistænkte hende for at have skilt sig af med kæresten. Og de begyndte at grave i, hvordan det der kærestepar var. Det var et ungt britisk kærestepar, der var kommet til. Og jeg synes simpelthen, den måde, de behandlede hende på, var så langt ud. Var det mindst, du opholdt der? Det var mindst, jeg var der. Ja. Og der var flere andre store drabsager. En af de typiske var den store seriemor, der hedder Ivan Milat. Og han slog blaffer ihjel. Og nu har jeg selv blaffet rigtig, rigtig meget i min ungdom. Så jeg levede mig virkelig ind i nogle af de her sager og var dybt fascineret af dem. Og det var jo nogle sager, som vi ikke har nogen af i Danmark. På hvilken måde har vi dem ikke i Danmark? Jamen, jeg plejer at sige, at vi har nogle seriegerningsmænd i Danmark, men vi har ikke ret mange seriemordere, og det har vi ikke, fordi at vores opklaringsrate på det første drab er virkelig tårnhøjt. Men i Australien er det meget nemt at skille sig af med et lig. Det er et stort land. Det er et stort land, der er rigtig meget natur. Der er rigtig meget natur, der ikke bliver passet af nogen. Der er rigtig mange krokodiller. Så det er rigtig, rigtig nemt at skille sig af med et lig. Og der er også noget kulturelt, som gør, at de har flere seriemordere. Hvis man kigger på top 8 over seriemordere i de forskellige lande, så er der 5 engelsktalende lande på den liste.
Det er vildt. Det er nemlig rigtig vildt. Og så begyndte jeg at grave i, og er det fordi seriemordere taler engelsk? Det er jo en sjov rubrik, ikke? Nu man er journalist. Og det er det ikke nødvendigvis. Der kan være noget i, at seriemordere smitter hinanden. De lader sig inspirere. Det ved vi også fra USA, at de gør. De prøver at overgå hinanden. Men der er også noget i det, at måske er der andre lande, som er mindre, som er mindre optaget af at lave statistik på det. Så det kunne være for eksempel, at der er utrolig mange seriemordere andre steder, men det ikke nødvendigvis bliver talt op. Så derfor er den vestlige verden og engelsktalende lande måske bedre til statistik som sådan. Men Australien er på den her liste med seriemordere. Øverst, altså vidt jeg husker USA selvfølgelig, så kommer Storbritannien, og lidt længere nede er Australien på listen. Og hvis vi lige går lidt tilbage her, for vi skal snakke meget mere om seriemordere, ja, og din interesse for de her seriemordere, som ja, er blevet til en podcast, du laver mange podcast, og som er blevet til de her Mor Down Under, som kører på Mofibo. Men i Australien på det her tidspunkt, der er du bare ude at rejse. Ja. Du lægger mærke til, at de her mor bliver ja, begået, og får du måske, bliver en lille smule bekymret måske også, at samtidig over sådan noget kan ske, og så rejser du videre rundt. Hvornår i dit liv beslutter du for, at du vil være journalist, og senere hen begynder at lave bøger omkring de her seriemordere? Jamen, jeg tror, jeg var 6 eller 7 år gammel, da jeg siger til min mor, nu vil jeg godt være journalist. Og jeg sad derhjemme og tegnede små magasiner. På sådan noget kvadreret papir lavede jeg mine egne første magasiner, som jeg stolt viste frem, så jeg altid vidste, at jeg skulle skrive. Det var ligesom bare, that's a given. Så jeg var kommet på journalisterskolen, da jeg var 20, færdig da jeg var 24, så det har altid været kortene. Men jeg vidste ikke nødvendigvis, at jeg skulle være kriminaljournalist. Men mens jeg gik på journalisterskolen, så var jeg på Det Dengang Fri Aktuelt. Det er lukket nu. Og her er vi altså før din rejse til Australien. Det er vi længe, længe før. Vi er i 96-97. Så jeg var i praktik på Det Fri Aktuelt, og det var en arbejdervis, så det var ikke noget sted, man lavede meget krimi. Men jeg bestemte mig for at lave min hovedopgave omkring fængsler, og især lukkede fængsler. Og så var jeg dels i Nyborg og snakke med banditters. Og jeg var dels i et fængsel i Sverige, der hedder Kumla, der er Sveriges og måske Nordeuropas sikreste fængsel. Og jeg var de to steder, fordi man i Danmark overvejede at indføre særligt lukkede afdelinger for de stærke fanger. Fordi der var ret meget vold og kriminalitet og narko i de danske fængsler. Så jeg tog til Sverige for at undersøge, hvordan det så var i virkeligheden, når man sad på en særligt lukket afdeling. Og det var virkelig skræmmende. Så det lavede jeg min hovedopgave om. Og det var så spændende, at da jeg var færdig med journalisthøjskolen, så fik jeg et job på Ekstra Bladet. Og jeg var i starten meget skeptisk og meget sådan, jeg vil jo gerne skrive sådan lidt highbrow, politikken-agtigt og så videre. Men jeg synes faktisk, at Ekstra Bladet var en rigtig god arbejdsplads, og jeg blev virkelig godt oplært i at lave krimistof. Men hvad er det, der er så interessant omkring, at det er jo tragiske ting. Ja. Det er forfærdelige ting. Ja. Og det, som folk ikke altid ser på, det er også tragisk nogle gange, ja, for gerningsmanden. Ja. Hvad er det, der fænger dig på det her tidspunkt omkring kriminelle stoffet? Altså, jeg blev meget mobbet, da jeg var lille. Jeg var for det første ubærlig at høre på. Jeg var sådan en af de der kloge over. Så jeg irriterede de andre børn pænt meget. Ikke? Skal vi ikke bare sige det? Jeg var nok rimelig irriterende. Jeg var rødhåret. Jeg havde meget temperament. Så jeg vil sige, jeg legede rigtig meget med drengene. Jeg synes, det var sjovt at klatre i træer, og jeg havde en storebror og spillede fodbold og sådan noget. Så jeg vil sige, omkring 2., 3., 4. klasse, så begyndte jeg at stikke lidt ud, for ikke at sige meget. Og jeg blev udsat for ret systematisk mobning igennem min skoletid i Hadsund. Og det var forfærdeligt. Og jeg kan huske, at jeg læste Fluernes Herre, hvis der er nogen, der kender den, af dine ser, lytter og læser, omkring de her børn, der samles på en ø og skal prøve at arbejde sammen, men i virkeligheden begynder at bekrige hinanden. Og jeg synes ærligt talt, at børn skal jo socialiseres. Det er det, vi gør, når vi vokser op. Vi lærer, hvordan vi skal behandle andre mennesker, og vi lærer, at vi skal være ordentlige. Men 70'erne var ikke en tid, hvor man gjorde særlig meget ved, hvis der var foregik mobning. Så jeg synes, det var rigtig svært at gå i skolen. Meget, meget svært at gå i skole, for at sige det mildt. Og jeg synes, mange af de andre børn var ret ondskabsfulde. Og det synes jeg er interessant. Jeg synes, det er interessant, hvad der sker i grupper. Og jeg synes også, det er interessant, hvad der sker med mennesker, der bliver isoleret. Jeg havde en snak med Florence McLean, som har skrevet en rigtig god bog omkring seriemordere.
på Krimimessen, hvor vi talte om, hun har kommet nogle flere kriterier på, hvad det er, der betyder, en seriemorder skal være. Og en af dem, hun har kommet på, det er, at man er meget isoleret, socialt set. Og det kan jeg sagtens forestille mig. Og jeg vil sige, at jeg er meget enig i hendes budskab, som handler om at forebygge, fordi hvis der er en måde at forebygge det på, så er det ved at sørge for, at alle børn føler sig elsket og ordentligt behandlet, også af andre børn. Helt enig. Ja. Men lad os lige komme tilbage til. Ja. Det var en lang snak. Hvad var grunden til, at du fandt det interessant, altså det her med at skrive omkring krimistof i Ekstrabladet, for eksempel? Og hvorfor var det fascinerende at have med de her kriminelle at gøre? Nu er jeg selvfølgelig mere på det her med mobning og sådan ting, ja. Men jeg kan ikke forestille mig, at det var det første, du tænkte på, da du sådan begyndte at interessere dig for kriminalitet. Nej, men jeg tænkte meget på det med at være outsider, og på det med at være udenfor. Og også den vrede og frustration og afmagt, det er ved at være afskåret fra andre mennesker. Jeg er også, min far var ingeniør, og min mor socialrådgiver, så det var et meget sådan arbejder, eller sådan socialdemokratisk hjem, og min mor var meget optaget af social retfærdighed. Så jeg synes faktisk, at jeg havde forståelse for, som ung, at kriminalitet er ikke noget, man... Altså, jeg tror på et tidspunkt, vi kommer til at tale om, vi kalder folk for kriminelle. Vi kunne også tale for folk, der har begået kriminalitet. Det er ligesom psykisk syge, folk med en psykisk sygdom. Jeg har talt med masser af kriminelle, hvor jeg tænkte, det kunne godt have været mig. Det var måske ikke mig, der havde kørt et narkoimperium, men det kunne godt være mig, som var faldet uden noget, mødt de forkerte mennesker, blevet afhængig af stoffer, du ved. Jeg kan godt se, hvordan det er, man ender i kriminalitet. Men noget af det, som er lidt svært at forstå, det er, hvad det er, der driver mennesker, der slår ihjel, ikke én, men flere gange. Og jeg tror, ligesom mange andre krimiforfattere, at vi alle sammen har kapaciteten til at slå ihjel, hvis vi truet nok skal forsvare et barn, er i en ekstrem situation. Selvfølgelig kan vi det, hvis vi er fysisk i stand til det. Men der er så en anden gruppe af drabsmænd, som gør det flere gange. Og det er her, hvor jeg tror, at forståelsesrammen brister for mig og for mange andre. Så jeg vil sige, at det, der driver mig, er nysgerrighed. Det er nysgerrighed på, hvad er det, der foregår i mennesker, der gør det her. Og det er ikke for at undskylde, men det er i lige så høj grad for at forstå. Og nogle gange er det jo for at finde det uforståelige. Og så bliver det jo interessant at grave i, jamen hvorfor bliver folk seriemordere? Det kan man sige, det tager du jo godt fat i, yeah, dine bøger her. Så nu kommer det her tilbage igen. Yeah. Men du arbejder så mange år med krimistoffet, yeah, i forskellige sammenhæng, kan man sige. Hvordan får du ideen til, at nu skal du i gang med at lave podcast, eller lydbøger, eller skråstreg bøger, og de skal altså omhandle true crime. Hvordan får du den idé? Jamen for mange år siden, jeg læste jo kriminologi på universitetet som sidefag, og var virkelig optaget af det, og så kom jeg hjem til Danmark og arbejdede med politiet i mange år, og så lavede jeg et podcastprogram, der hedder Forbrydelse og Straf, som ligger på Heartbeats, det er gratis, hvor jeg talte med forskellige fagpersoner om kriminalitet. Fordi jeg synes, for ofte så taler vi om enkeltsagen, snarere om tale om baggrunden. Så det var sådan lidt highbrow, ikke? Sådan, nå ja, nu skal vi tale om sådan noget. Men det var faktisk dybt interessant, og jeg synes, at krimistoffet ikke bliver taget alvorligt af rigtig mange steder, fordi de er bange for at få beskidte fingre. Og det synes jeg er en synd og skam. Så derfor lavede jeg det, og så ramte covid, og lige pludselig så sad jeg fast i Portugal, og så ringede Heartbeats og sagde, vi har lavet en ny serie til Podimo, som er sådan en podcast-app, og vi mangler en forfatter, kunne du have lyst til at skrive den? Og så startede jeg med at skrive, og så kom min kæreste hjem, han havde en vinbar, der måtte lukke, så siger han så, jamen, hvorfor producerer vi ikke selv? Og så begyndte det lige så langsomt at vokse fra det, så lavede vi en serie, der hed Mord ved Middelhavet, som handler om sydeuropæiske seriemordere, som vi har lavet 2 sæsoner af. Og så begyndte det at vokse lige så stille af det. Og så har jeg prøvet lige siden der at få solgt min idé om mor i Australien. Ja, og mor i Middelhavet, hvor er den henne af? Nu nævnte vi Mofibo. Den er også på Podimo. Den er på Podimo også, okay. Og Podimo, bare for mig lige at blæse, det er både noget, der kan være gratis, men det er også noget, man betaler for. Er det korrekt? Jo, det er en podcast-app, og de har ligesom Netflix deres egne originale shows, og så har de, så aggregerer de gratis podcast også. Okay. Men det er primært betalingspodcast. Og var det svært at komme ind på den? Nej, overhovedet ikke, fordi nu havde jeg jo skrevet Mor i Nord, så det var simpelthen så heldigt, så jeg ringede til dem og sagde, vi har en idé mere, kunne vi ikke lave den? Og så siger de så, jo, det lyder meget spændende, kan I lave 10? Vi havde pitchet 10 afsnit, så siger de, kan I lave 16? Ja, det kan vi godt. Kan I lave den på 4 sprog?
Ja, ja, det kan vi godt. Og så derfra var det en meget, meget stejl læringskurve, hvor tingene bare er virkelig vokset, og nu har vi mange, mange kunder. Når du nu skal sætte dig ned og så lave de her episoder, ja, hvordan finder du frem til dem? Jamen først og fremmest, så er det jo nogen, jeg selv husker. Fordi jeg var der i næsten 3 år, og i den periode skete der både nogle store sager, men jeg hørte jo også og læste om rigtig meget, fordi jeg interesserede mig rigtig meget for kriminologi. Så det var alle sammen, man kan sige, sådan Australian Classic. De store sager. Og man kan sige, så det var meget dem, jeg tog. Det er alle dem, som folk kender i Australien, og ingen, altså meget få kender i Europa. Så det var egentlig let nok, og man kan sige, mange af de store sager, der skrev utrolig meget på. Og en af de mest komplicerede, faktisk fra den første sæson, hvis du går tilbage og hører den, så er det om en fyr, som bliver kendt som blaffermorderen, the backpacker killer, Ivan Milat. Og den kender alle australier til hudløshed, men jeg tror ikke, der er nogen, der har hørt om den i Danmark nødvendigvis. Så der var 10 bøger, ikke? Så det var lige pludselig for meget research. Ja, fordi det kan det vel næsten også blive, ja, ikke? Så når du laver research til det, så søger du på nettet og finder frem til avisartikler og radioprogrammer, og hvad der selv også laver omkring det. Jeg køber især rigtig mange bøger. Og læser bøger. Ja. Og så laver du ganske enkelt så meget, hvor du tager og genfortæller din egen historie. Ja, jeg laver... Det er jo rigtig dejligt og man kan sige, at have en god redaktør, og det synes jeg, Mofibo gør godt, så jeg har siddet og lavet synopser. Og jeg sidder og arbejder med et rigtig dejligt computerprogram, der er lavet til forfatter, hvor det er meget, meget nemt at rykke rundt på ting, som er helt fantastisk. Et specielt forfatterprogram, det har jeg ikke hørt om før. Det hedder Scrivener. Okay. Og man køber en årlig licens, og det koster ikke ret meget, men det er, du kan sige, det kan meget mere end Word, fordi du har et rigtig godt overblik, og det giver dig også mulighed for at lægge researchen ind på de forskellige steder, hvor du har kapitlet. Og det vil sige, hvis din redaktør spørger, hey, hvor ved du det fra, så kan man faktisk pinpointe og sige, jamen jeg har researchen lige nøjagtigt derfra. Så det er et rigtig godt redskab, fordi jeg er meget nøjagtig, og jeg er meget bevidst om ikke at lave scener, for eksempel i de her ting, som jeg ikke ved er foregået. Og derfor så er der nogle sager, som lige pludselig bliver super nemme. For eksempel så var der en, der er et seriemorderpar. Barry og Wilma. Det er seriemorderpar, som kidnapper unge kvinder. De voldtager dem og slår dem ihjel. Men der er en person, der overlever, som når ud af det her forfærdelige hus og løber væk og får tilkaldt politiet. Og der var en times interview med hende som voksen. Og det er jo fantastisk. Det er jo fantastisk at have hendes ord og kunne sidde der, fordi så er det muligt at skrive en scene lige pludselig. Ikke? Fordi så har man politiets vinkel, og man har deres vinkel. Så det er rigtig godt. Ja. Så der findes ret meget true crime i Australien. Der er flere gode podcasts, men der er især også gode tv-programmer. Og du vil altså de her historier i den nye træerne, der er du faktisk også i den historiske del, kan man sige, sådan for alvor omkring ham her Kelly, så vil jeg huske. Ikke? Ja. Men når du nu så skriver de her historier, der går ud fra, at du først og fremmest laver en synopsis på, okay, hvad kan det her handle om, og så går du i gang med researchen. Ja. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Jeg går i gang med researchen først. Okay. Fordi det er jo meget researchen, der afhænger af, om mit synspunkt bliver gerningsmanden, eller det bliver hende, den overlevende kvinde, eller det bliver politiet. Nogle gange er der en detektiv eller en opdager, for eksempel i den med ægteparret, hvor manden forsvinder. Der er det en kvindelig detektiv, som faktisk følger i forhold til sagen. Så researchen er helt afgørende, før jeg går i gang med at skrive synopsen. Okay. Ja. Så du har bare en idé om, at du skal have denne her historie og denne her historie. Men jeg vælger sagerne ud fra, at de er meget forskellige. Så det vil sige, jeg prøver så vidt muligt at finde en kvindelig gerningsmand. Det kan være rigtig vanskeligt. Dem er der ikke så mange af. Så det er punkt 1. De må meget gerne være geografisk forskellige, fordi jeg vil gerne have folk får et indtryk af, at Australien er et mangefacetteret samfund. Og så vil jeg gerne have nogen, hvor motiverne er meget forskellige. Men lad os lige kigge på træerne her, som er den aktuelle, der lige er kommet nu her. Det, der er interessant, når jeg sidder og læser og skråstreger lytter på din historie, det er jo, at vi selvfølgelig hører om drabet, det der sker forud, men så går du også tilbage og fortæller omkring gerningsmandens, skråstreger kvindens opvækst og liv. Ja. Er det fordi, vi skal lære vedkommende bedre at kende, og hvad der fører til det måske, eller hvad der ikke nødvendigvis havde en grund til, at det førte til det? Ja, altså jeg synes, det er rigtig interessant at se på, hvorfor. Og jeg synes også, det er interessant, at vi nogle gange ender med at sige, at vi aner det ikke.
Jeg diskuterer rigtig meget med... Diskuterer. Jeg læser rigtig mange faglitterære artikler, sådan nogle lægetidsskrifter, hvor kriminologer, læger, retsmediciner osv. Laver, baseret på datamateriale, diskuterer, hvad det er, der skaber en seriemorder. Og jeg synes jo, det er interessant at se, om det passer. Hver gang vi har en case, er det så... passer det så? Og vi må også sige, at nogle af dem ved vi ikke, hvorfor. Nogle af dem tænker vi, det er genetik. Jeg talte med en rigtig spændende forsker i forbrydelse og straf for mange år siden, som er forsker på Københavns Universitet. Han er tysker, og han kiggede på, hvad der genetisk set får os til at være onde. Man taler om den machiavellianske triangel, som du måske har hørt om, som handler om, at man er meget manipulerende og styrende og dominerende. Og der er sådan en række forskellige, det der hedder dårlige egenskaber, som man kan teste sig selv for på nettet. Og de har lavet en kæmpe stor databaseundersøgelse på det. Og jeg var inde og teste mig selv selvfølgelig. Hvad kom du frem til? Jamen, jeg var forholdsvis normal, vil jeg sige. men den er lidt ligesom Briggs-Myers, hvis der er nogen, der har prøvet den i forbindelse med arbejde. Og der var en, jeg ikke slog ud på, og det var den der venlighed. Altså min evne til at please andre mennesker er ikke super høj. Altså apropos det med at blive drillet. Jeg er vant til at stikke ud. Så jeg synes, det er vanvittigt interessant, at vi har de her egenskaber, vi sandsynligvis er genetisk født med. Og så kan man sige, at hvis man er født af forældre, som er meget manipulerende, så får man en double whammy. Fordi man både har det genetisk, og så opvokser man i et miljø, hvor man bliver manipuleret med og udsat for fysisk og psykisk vold. Så er man allerede i rigtig dårligt selskab, ikke? Og den her forsker sagde til mig, at da han startede på projektet, så mente han, at vi var sådan 50-50. 50% gener, og så vores egen opførsel eller vores fri vilje, og nu var han sådan noget 95% gener. Så det var en rigtig spændende diskussion om, vi har en fri vilje, kan vi så bebrejde dem, vi sætter i fængsel. Jeg har også lavet meget omkring ADHD, og personer, der sidder i fængsel med ADHD, og vi ved også, at de har en meget, meget større sandsynlighed for at ryge i fængsel. Hvad er grunden til, at de har det? Jamen det er fordi, at ADHD gør det svært at overskue konsekvenser. Så det vil sige, at man har svært ved at konsekvensberegne. Og det er jo det, der får os andre til at stoppe. Vi kører ikke ind i ham foran, selvom han irriterer os. Fordi vi ved, at konsekvensen af det er rigtig stor. Ikke? Så man skal håbe på, at det ikke kører med ADHD bag ved en og har lyst til at køre op i en. Ja. Så er risikoen større. Altså for eksempel så havde vi en af Danmarks grummeste forbrydere, Miki Borgfjord. Som blev sprængt i stumper og stykker foran Glostrup Hospital. Det har jeg skrevet om Mor i Nord på Podimo. Han er en meget, meget typisk case. Han har helt sikkert måske både været sociopat og haft ADHD. Han blev sur på en mand på motorvejen, der kørte for langsomt, og så skyder han på bilen. Og mandens 9-årige datter sidder på bagsædet og undgår heldigvis at blive ramt. Men det er jo sådan en typisk overreaktion, hvor man bare må sige, det er helt uden for skiven, ikke? Jo. Så man kan sige, at rigtig mange med ADHD får det bedre i fængslet, fordi i fængslet bliver de diagnostiseret, de får medicin, og de får en grund til, at de har begået kriminalitet, og det vil sige, at de på en eller anden måde bliver skyldfri. Du er også i gang med noget her for Randers af. Vi begynder at nærme os vejs ende, ja. Og kan du ikke fortælle lidt omkring det, der skete på Fabersvej? Jo, det kan du tro. Jeg er i gang med en roman. Det passer ikke. Det er faglitteratur, jeg er i gang med, som udkommer næste år på Gyldendal. Non-fiction, det handler om min mors moster. Hun hed Gudrun Nielsen, og hun var en af de mange danskere, der fik det hvide snit. Og det er jo i sig selv en true crime historie. Så jeg laver en slags blanding af en familiekrønike og en true crime historie, hvor jeg ser på Gudruns liv, og hun tilbragte hele 20 år af sit liv på det psykiatriske plejehjem, der lå på Fabersgade. Siden da det lukkede i slutningen af 80'erne, starten af 90'erne, og så blev det omdannet til boliger, og nu er det en del af uddannelsessystemet, og jeg har været deroppe og set de gamle stuer, og hvor hun var. Hun blev indlagt som ganske ung og fik det hvide snit som 34-årig. Det er forfærdeligt. Det er fuldstændig forfærdeligt, og det er en historie, hvor jeg sidder og skriver den og bliver godt gammeldags oprørt over, hvordan man har behandlet mennesker med psykisk sygdom. Så det er en meget, også en meget relevant bog i dag, hvor vi taler rigtig meget om de ting, der er foregået i Danmark. Især fordi man i Portugal hurtigt holdt op med det hvide snit, så blev man ved i Danmark helt op til 80. Og det var kun fordi, vi fik en ny ombudsmand, der insisterede på det.
at der blev stoppet med tvang i psykiatrien. Nå, men min mors moster Gudrun var på Fabersvej fra 1955 til 1974. Og det er jo 20 år, og hendes journal er makuleret, ligesom mange andres. Det er ikke gemt på Rigsarkivet. Og det vil sige, at jeg leder med lys og lygte efter nogen, der kendte hende, mens hun var der. Og det vil sige personale. Hun var også gode venner med en medpatient, der hed fru Svendsen. Det var hendes bedste veninde. Hun slap ud derfra i 1974, fordi hun mødte en mand, Harald, via en kontaktannonce. Og han giftede sig med hende, og hun blev så, kan man sige, løsladt, eller det passer ikke, hun blev udskrevet fra det psykiatriske plejehjem. Men jeg har altså 20 år, hvor jeg leder efter informationer om hende. De var gift i et år, og så døde han, og så røg hun på et plejehjem. Hvordan kunne hvordan gik det hende i dagligdagen, efter hun havde fået det hvide snit? Jamen, det ved jeg meget lidt om. Jeg mødte hende jo, da jeg var lille på plejehjemmet, da hun sad der. Men ud fra, hvad vi ved om, hvad der skete med andre hvide snitpatienter, så blev hun mere rolig. Men hun fik stadigvæk utrolige mængder psykofarmika. Og det ved jeg, fordi jeg talte med sygeplejersken, der var på det sidste plejehjem, og havde den liste over medicin, som hun fik med sig, og den var helt ustyrlig. Og det er svært for mig at forstå, at der ikke har været nogen, der har lavet en medicingennemgang. Det ville vi jo gøre i dag og sige, at det er nødvendigt, at hun får alle de her. Så jeg ved faktisk ikke, hvordan hendes hverdag var. Jeg ved ikke, hvor mange der var på den stue, hun lå på. Jeg ved, at hun fik lov til at beholde sit eget tøj, og at hun fik besøg. Blandt andet har min mor været på det hospital, da hun var meget lille i midten af 60'erne. Så du søger altså efter nogen, der kendte hende, eller kendte til omstændigheder omkring hende, og kan fortælle noget. Ja. Og hvordan får de fat på dig, hvis det er, de ønsker at give dig et hint? Eller altså, man kan både finde mig på Facebook. Det kan jo være rigtig nemt. Jeg hedder Janne Aagaard. Man kan se hernede, der står i bunden. Og så hedder jeg faktisk også Jensen. Det bruger jeg ikke til daglig, men hvis man leder efter det på Facebook, så finder man mig. Og der kan jo godt gemme sig, hvis ikke man har venner i forvejen. Så går jeg om i beskedanmodninger og tjekker dem, og det gør jeg hver dag. Så det skal man vide, at det er den nemmeste måde at finde frem til mig på. Og nu tænker jeg jo bare, at de mennesker, der sandsynligvis har kendt hende, er jo nok ikke helt unge længere. Nej. Findes der også en hjemmeside med en e-mailadresse? Det gør der. Den kan du eventuelt sætte på, hvis man må det. Den hedder miauproduction.com. Det er vores produktionsselskab, hvor vi laver podcast. Og der er man meget velkommen til at gå ind og finde mig og skrive. Jeg tror også, jeg har en hjemmeside, der hedder janneaagaard.com. Så vidt jeg husker, som redirector til den. Den er lidt nemmere. Ja. Ja. Så man kan altså få fat på dig. Hvis der er nogen derude, der har en historie om moster her, så gå endelig ind og kontakt Janne. Ja. Og Janne, vi begynder nærmest vejs ind, men jeg er lidt nysgerrig, og det er bare lige på en sidste ting, det er jo det her med, at efter du kom i gang med de her podcast, efter du kom i gang med de her lydbøger omkring det her true crime, så har du og din mand faktisk næsten bygget et mindre imperie op, når det kommer hertil. Ja. Hvad er det, I er begyndt på? Jamen, vi startede på at producere podcast fra mange forskellige dele af verden, og også på mange forskellige sprog. Så det vil sige, at vi kigger især inden for true crime-genren og på historie-genren, og kigger efter universelt interessante historier. En af de første sæsoner, vi lavede, var Mord ved Middelhavet, som var sådan en pendant til Mord i Nord, hvor vi så på de her sydeuropæiske seriemordere. Og så fik vi ideen til at lave en, der hedder Kvindelige Spioner, som faktisk er virkelig spændende, som handler om 16 forskellige kvinder og deres liv og levned som spioner. Det er jo sådan noget, vi forbinder med mænd. Hvor jeg gik på jagt efter gode historier fra hele verden. Så vi har en fra Nordkorea, vi har kineser, og du ved, vi har fra hele verden. Fantastisk spændende serie. Og jeg synes især, det er sjovt. Selvfølgelig er jeg altid sådan true crime, more incarnated, men lige nu der sidder jeg og arbejder på sæson 2 af en serie, der hedder Dobbeltliv og Løgne, hvor vi kigger på folk, som lyver. Og som ikke bare lyver, men hvor løgnen overtager deres liv. Og så går vi ind og laver sådan en serie på originalsprog, der hedder dansk, og så har vi samtidig lavet en aftale med det sted, vi producerer den for også at lave den på andre sprog. Så I producerer både lydbøgerne, skråstrej podcastene, men I producerer også manuskripter eller bøger, der skal komme ud. Ja. Og hvilke sprog er på nuværende tidspunkt aktuelle? Dansk, norsk, svensk, finsk, tysk, spansk. Tror jeg, vi er på lige nu. Det er en fantastisk historie, Janne. Ja. Og jeg vil gerne sige tusind tak, fordi du kom ind og fortalte din historie. Ja, jamen det var så lidt. Tak for invitationen. Og til jer vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste program. Won't you come on in?